Hej med jer. Jeg hedder Charlotte, og jeg kommer i Christianskirken og er frivillig blandt andet i Børnekirken og på Sundlejren. Og jeg ved ikke med jer, men inde i mit liv, der har jeg perioder, hvor Gud han føles utrolig nær, rigtig tæt på, og som om ja, han taler i mit liv og ja, bare er til stede. Andre perioder, der kan Gud føles rigtig langt væk, og som om han slet ikke er der, meget fjern. Og jeg tænker, det kan skyldes mange forskellige ting. Og jeg har i hvert fald selv en oplevelse af, at perioder, for eksempel, hvor jeg har været på Bibelhøjskole, så kan Gud føles utrolig nær og til stede, eller på Bibelcamping, eller hvis man oplever, at Gud han svarer helt konkret på ens bønner. Omvendt, hvis man for eksempel en tid ikke har brugt særlig meget tid sammen med Gud, eller hvis han ikke rigtig svarer på ens bønner, at man synes, det udebliver, så kan han føles utrolig langt væk. Men min opmuntring til jer i dag, og til mig selv, det er, at det faktum, at Gud han er konstant. Guds løfter, de står fast. Uanset hvad der sker i vores liv, hvad vi føler, hvad vi ikke føler, så har Gud lovet, at han er os nær. Og det er bare et faktum, at jeg må tro på, at Gud han er nær. Uanset hvordan jeg føler det eller ej. Det afhænger ikke af det. Og det synes jeg er dejligt at kan gå den her dag i møde med og bare må stole på, at uanset hvor jeg er i mit liv, hvor I er, hvordan vi føler, så må vi bare vælge at tro på, at Gud er nær. Så jeg vil gerne ønske jer en god dag med visheden om, at Gud er dig nær, lige præcis der, hvor du er.